Go, go, go. Det er det der. Mikkel. Mikkel, du har fået bukser på. Ja. Forestil til mig. Jeg gider ikke bukser på. Jeg føler mig nøgen. Vil du have nogle sko? Ja, hvorfor står der en stoneblok herovre? Hvor? Lol. The fuck? Ej, hvem har claimet her? F on claim. Nej, det var fordi, at du er jo ikke med i faction mere. Ej, F join. Stop. Vi skal skrue lige det her. Ja, og vi står på vores egen server. Ja. Og der vil måske være et link til IP'en. Kom måske. Ja. Og den er ikke hele tiden åben, men lige nu er den. Så. Ja. Så I ikke? Vent lige, vi venter tilbage med et øjeblik. Jeg har joined server, for jeg har været venner Og med vi er dem. her igen. Hej. Se her. Hvem der har joined serveren, og det er rigtigt. Hvis vi lige laver sådan en her til ære for dem. Og sådan her. Og altså, det er helt seriøst. Du-du. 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 Ja, Du-du. så har vi hørt den. Han er bare... Men jeg forstår ikke, at fordi at Benny One er min yndling. Det er pjern og kiks til mine. Altså, det er teknisk set rigtigt. De har joined serveren, ikke Victor? Jo. Fordi jeg har været venner med dem på Steam og Skype. Ja, okay, ikke Skype. Jeg har været venner med Pjern på Skype. Det er jeg også. Og nu er jeg ven... Nå, på Skype, det er jeg ikke. Men på Steam har jeg. Og jeg er venner med Spirit... Ham der Spirit of the Dawn. Ham er jeg ven på Steam. Hvad? Så mange war. Victor, skal vi ikke vise vores flotte PvP? Jo, skråstreg war. Hold på hat og briller. Victor, jeg læser. Ja. Er du her? Ja, jeg tror, jeg gør lige sådan her. Velkommen til PvP. Held og lykke. Godt råd. Ikke log ud, når du kæmper. Altså, vi får Det er PvP. sådan noget til PL. Og der Okay, hvad står der her, Mikkel? ikke whine, hvis du dør at sige, at de hacker. Havde du også kedelig PvP? Prøv vores nye PvP-B-hop. Holy fuck! Altså, vi gad ikke sådan noget mega fucking kedeligt, så nu vi laver bare PvP. Vi kan jo lige prøve den her. Ja, hvad var det? Og det her, det kommer vi til at filme rigtig meget på, sådan de der mennesker, der løber. Så filmer vi samtidig, uden at de ved det. Og så en gang imellem, så kan vi godt lige gøre os vanish, og bare lige skubbe ned, bare lige for sjov. Ja, Mikkel, man kan godt se dine bukser, ikke? Nej, Flyvende bukser. Nå, okay, vi kan lige vise den. Du kommer op her. Nej, vent lige. Du kommer ud der. Herover, ikke? Der. Så kan du enten vælge at gå op ad den der vej, eller den her vej. Vi tager den her nu. Så spurter du op af her, op, går på line. Hvis man er pro, kan man jo også hoppe derned. Mikkel, der spawner creepers. Så skal du op her. Og det her, der kan du enten gøre det der, sådan hop over fra sådan, hvordan kan man sige det, sådan her, og så over, eller så kan du hoppe her, derfra og herover til, og så gøre sådan der. Måske skal vi have mere lys. Ja, vi får se huset om et øjeblik, og så sådan der, og så sådan, og så sådan, og så sådan, og så skal du, så rører du ned der, og så derned. Så kan du enten vælge at gå. Så hvis vi lige tager den anden vej her, fordi at den møder vi alligevel, så går man op her, hop, så går man herover. Så skal du igennem her, så skal du op her, og der, og så her,
Og så, når man har vundet, kommer man op til det her. vent lige, Mikkel. Mhm. Det var jo overraskelsen. Nå, Det så I ikke. nu de gjorde. Man så lige præcis det spænsende. Nå, lol, nu nej, det var det ikke. Nå, så De kommer vil man ikke heller- herover, så der til der, her og her til her. Og ja, her, der ligger her, damemusik. Nej, det gør her, og så skal du så kunne hoppe herover til. Jeg ved bare ikke, hvordan Mikkel han har tænkt sig, at man kan klare det her. Hvorhen Det er det? kan man ikke, Mikkel. Den skal være en blok længere nede. Hvor er du? Se. Den her, jeg er lige her. Nej, den skal. Prøv at kigge her, Victor. Jeg er lige vanish. Kan jeg ikke leve. Her, den her, det er ikke meningen, man skal ramme den her. Det er meningen, man skal ramme dem her ude i siden for helvede. Det kan man ikke. Jo, man kan. Prøv at komme herover og kigge. Victor, du skal ligesom TRP Den bagfra. skal være en blok til. Nej, den skal ikke. Jo, fordi der vil for mange, der vil fejle her og dø. Og hvad så er det også meningen? Nej, Victor, det er fordi, du er dårlig til parkour. Jeg er professionel. den skal være en blok til. Det er mit parkour. Du kan lave dit eget parkour, selvom du også har gjort. Se, nu failede jeg, fordi jeg ikke gjorde det præcist. Til Du tumpe. skal stå helt tilbage. Jeg flyver. Fuck dig. Jamen, det var det, blokken skulle være. Nå. Så nu kunne du godt klare det, hva'? Ja, men det er stadig for svært. Nå, og så kommer du op her, og her til der, til der, til der, og så kommer du derover. Og så ved jeg ikke, hvad Mikkel har tænkt sig her, men så skal du bare dø. Ses du? Jeg har ikke lavet mere. Så kom i gang. Nå, her er det meningen, at du skal kravle op af hele den her store en. Så ender du her. Du har ikke x-ray, vel, Victor? Hvad? Du har ikke x-ray, vel? Nej. Godt. Og det skal man heller ikke have. Her til her til her, så hopper du op. Okay, jeg kan faktisk godt lige vise den herfra. Hernede fra. Victor, prøv at gøre survival og prøv at klare den. Nej, det tager for lang tid. Du gør det ikke, Mikkel. Gør hvad? Kommer i survival. Nå. Så skal du hoppe over her. Hvis du nok, og så skal du hoppe ned i det der springvand. Mikkel, lad nu være! Det gør du ikke. Jeg skriver bare noget chat. Det var ikke mig. Sådan der, altså sådan der til sådan der, Så kommer man op her, og så er det fordi, du kan jo stå på stigene, så det er her. Det her. Victor, din mikrofon lægger. Så du lærer det. Og så her. Undskyld, hvis den også lægger for jer. Det er mest Mikkel, det kan gå ud over. Så går jeg op her, og så op her. Op. Så skal du gå på dem her, du kan jo finde på at ryge igennem, så er det lige lidt assassin. Fuck, jeg begynder at lægge nu. Jeg saver lige oven. Op der og op her. Så det er her, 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 her. Så det er over her, og så op. Vandet er meningen. Og lave lige sådan en hold on med Victor. Enten kan du tage den her vej, eller så kan du tage den her vej. Den er helt klart den nemmeste, ikke? Det var fordi jeg gjorde det forkert. Den der, nu kan jeg godt. Men Victor, prøv lige at ligge på og ringe op igen. Så skal vi Nej, det gider jeg ikke. Jo, okay. Og så er vi her igen.
Sådan. Undskyld, den lige stoppede, men vi har ikke lavet andet. Så det kan man ikke klare, så den skal faktisk... Vi kan jo ikke, hvis man ikke kan klare, hvordan havde så lavet sådan. Vil det ikke være nemmere sådan her, Victor, på at kigge? Nej, du skal ikke sætte blocks. Nej, sådan her. Nej. Men det var sådan, den var før. Så det er dig, der har ødelagt den jo. Det er jo bare, det var sjovt med dig. No. Fuck, man bugger her. Det kan man ikke. Ja, ikke? Og så ikke sæt blok, så sidder og sæt en blok. Og så herover, og så der. Så herop, og så der, og så der, og så der, og så der, og så her. Og så kan du bare gå over til væggen her, for at beskytte dig lidt, hvis du nu har, og man kan godt, det ved jeg, man kan, fordi jeg har gjort det. Men det er et godt sted at gøre det, fordi hvis der så lige præcis der er nogen, der kommer op der. Serveren lægger lige nu. Den plejer ikke at lægge så meget. Den plejer faktisk ikke at lægge. Nej, og så her, for at man ikke kan gå op, så sådan der. Så sådan der. Oj, der var jeg lige ved at rydde over. Så kommer man op her. Så her. Pas på, Victor! Hvad? Jeg sagde lige lava. Nej. Ej, du gjorde høj. Jeg skyder med min pil. Så skyder jeg dem med min bue. Nej, lad være. Og så får man lige XP. Dunke, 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 dunke. Dunk. I face. Jeg drev ham bare på et. Nej, Mikkel, den her, den skal være her. Sådan der. Og så når man har gjort det, så når man har fået max XP, kan man gå ind og en chance. Og så skal vi have lavet på et tidspunkt efter nogle par minutter eller sekunder. Så rører man tilbage. Så bliver man smidt ud. Det gør vi nok med command blocks. Og man kan ikke sætte, man skal ikke kunne sætte set home her. Ja, det kommer man ikke. Det kan man ikke. Jeg tror også, vi laver det på en anden måde. Man får lidt. Jeg tror, vi får command blocks, og så gør vi noget for dem hurtigt. Give command. Ja, her Mikkel, ikke? Der skal så stå en command block. Tryk på command blokken. Så trykker man, og så bliver man teleportet til spawn. Oj, og så hopper vi ned. Oj. Og så skal vi ud og se tårnet ind udvendigt. Og vi skal nok. Sådan, så har jeg 64 command blocks. Det er det så noget mærkeligt Mikkel, han har lavet herude. Nå. Hvis vi lige skal se her. Der kommer til at være glowstone. Ved du hvad, vi venter tilbage. Nej, det gør vi ikke. Sådan her ser tårnet ud. En hel masse mobs. Men det er flot. Nå, men den stopper her. Ses. Vi vil bare vise, hvad vi har fået lavet på serveren. Hej hej.